Vi skal se nærmere på, hvordan man kan benytte Eulers formel til at omskrive trigonometriske udtryk. Og Eulers formel, det er den størrelse her, der giver en sammenhæng mellem eksponentialfunktionen, det imaginære tal i og en eller anden vinkel theta. Og formlen siger groft sagt, eller kort sagt, at den her e opløst i en kompleks størrelse, det er det samme som cosinus til vinklen theta plus i. Altså sinus til den her vinkel theta. Og den her størrelse skal vi prøve at eksperimentere lidt rundt med. Og se om vi kan få udtrykt cosinus og sinus ud fra den. Og det første vi gør, det er egentlig at prøve at sætte et minus foran en i og theta, så det kommer til at se sådan her ud. Fordi så får jeg først cosinus til minus theta herinde, plus i sinus til minus theta. Så det er egentlig bare, at vi har indsat vores definition. Men så kan vi udnytte lidt viden omkring cosinus, at det er en lige funktion. Det betyder, at et minus foran et af argumenterne, det betyder ikke noget, så det kan faktisk bare smide væk. Så cosinus bliver til cosinus af theta, eller cosinus af minus theta bliver til cosinus af theta. Og så sinus til minus theta, det bliver minus sinus til theta, fordi sinus er en ulige funktion. Så det kan vi skrive på den her måde. Så nu har vi to udtryk for den komplekse eksponentialfunktion, og sinus og cosinus, og så kan vi prøve at sætte dem sammen på sådan lidt forskellig vis, hvis vi lige kalder det her udtryk 1 og udtryk 2. Så det ene vi kan gøre, det er at prøve at lægge de to sammen, så vi egentlig ser på 1 plus 2. Og hvis vi gør det, jamen så har vi de to eksponentialfunktioner, der bliver lagt sammen. Så det bliver den her størrelse, plus i minus i theta, der skal være lige med cosinus til theta, plus cosinus til theta. Det må være 2 cosinus til theta. Og så har vi plus i sinus til theta, minus i sinus til theta, så det bliver 0, så vi er egentlig færdige her. Vi kan så lige vælge at flytte det total over på den anden side, så vi får, at cosinus til theta er det samme som i theta plus i minus i theta, og det hele delt med 2. Lidt det samme kan vi gøre for at få fat i et udtryk for sinus til theta. Men der siger vi udtryk 1 minus udtryk 2, så vi får e i i theta minus e i minus i theta. Og der har vi cosinus til theta minus cosinus til theta, så der får vi et 0. Så vi plus i sinus til theta minus minus i sinus til theta, så det bliver noget med plus 2 i sinus til theta. Og det kan vi så også skrive som sinus til theta er det samme som e i i theta minus e i minus i theta, og så det hele delt med 2i. Og det er de to formler herover, vi skal anvende, når vi skal omskrive trigonometriske udtryk. Så dem skal vi lige huske på. Men lad os tage et eksempel. Og det jeg har tænkt mig at se på, det er sinus til x, og så hele det her udtryk i anden. Og så spørgsmålet, hvad det er lige med. Slår man op på indersiden af nogle matematikbøger eller på nettet, så kan man finde ud af, at det her gerne skulle være en halv minus en halv cosinus til 2x. Men lad os lige prøve at se nærmere på, om vi kan nå frem til det her udelukkende ved at benytte de her omskrivninger og så nogle eksponentielle regneregler. Men lad os prøve det sådan stille og roligt. Vi starter med at sige sinus til x, og så det hele i anden. Jamen hvad kan vi skrive det som, hvis vi skal benytte de udtryk herover? Så kan vi se på den her nede med sinus til theta, med e i theta minus e i minus i theta osv. Så den prøver jeg bare at bruge som udgangspunkt.
sætter lige parentes op, så vi kan opløfte hele i anden til sidst. Men så er det noget med e opløftet e i i x minus e i minus i x. Så er det hele delt med 2i. Og så lad os prøve at se, hvad det her egentlig bliver til. Fordi når vi har sådan en brøk her, vi skal have opløftet i anden, så er det tælleren, der skal i anden, og nævneren i anden. Nævneren, den er lige til at gå til. Det giver noget med 2 i anden, det er 4, og i i anden, det er minus 1. Så jeg kan skrive minus 1 delt med 4. Og så er der så spørgsmålet om, hvad det her op giver. Når vi har eksponenterne, jamen, så skriver jeg den, eller dem skriver jeg lige op en af gangen. Først så har vi den her størrelse. Den første e i ix, der bliver ganget med sig selv. Så har vi den her, der bliver ganget med den anden. Sådan der. Og så det var alle de ting, den her kunne blive ganget med. Så skal vi se på alle de her ting, som det næste led kan blive ganget med. Og jeg har lavet en fejl her. Der skal være et minus her. Så nu har jeg et minus i minus i x gange e i x. Og jeg har et minus e i x gange med sig selv. Så det kommer til at se sådan her ud. Det kan jeg godt se sådan lidt halvgrimt ud, men lad os lige prøve at skrive lidt sammen på det. Stadigvæk den her minus en fjerdedel ude foran. De to første her, der kan jeg bruge eksponentregneregler og sige, jamen det bliver til i til 2x, eller i opløftet i til 2x. Den størrelse her, e i ix gange med e i minus ix, der går eksponenterne ud med hinanden, så det bliver til et 1-tal. Det samme tilfælde herover. Og den størrelse herover, det bliver så plus e i minus 2i x. Og det kan også være, at man heller vil skrive det her minus i 2x. Det er sådan lidt op til en selv. Men nu er vi næsten ved at være i mål. Vi kan tage de her dele og samle sammen. Det her, det bliver til minus 2, så det kan vi flytte ud for sig selv. Så minus 1 delt med 4, og så har vi minus 2 som den ene del, plus, jeg holder lige fast i alle de her minuser og plusser og lille. Og så det vi har tilbage herover, det vil jeg faktisk skrive som minus en halv gange med, og så har jeg to tal hernede, fordi så har jeg stadigvæk en fjerdedel i nævneren, eller 4 i nævneren. Og så mangler jeg at samle de her to eksponentiale funktioner, så jeg har e i 2x minus e i minus i 2x. Og den størrelse her kan man komme til at genkende som cosinus til 2x. Vi har en faktor en halv, der skal ganges på. Det er det samme som minus en halv gange cosinus til 2x. Og det herovre, minus 1 gange minus 2, det er 2, så er det 2 delt med 4, det er det samme som en halv. Og vi har nu vist den formel, vi var ude efter og eftervist til at starte med. Så det er sådan, man kan bruge Eulers formel og eksponentregneregler til at udlede forskellige trigonometriske sammenhænge.